Science fiction er en litterær genre, som oprindeligt omfatter romaner og noveller, hvis handling udspiller sig i et tech-miljø, hvor videnskab og herunder særligt den teknologiske udvikling har gennemgået mere eller mindre markante ændringer med virkning på både samfundet og individerne. Genrens afgrænsning er lidt flydende, så det er ikke kun et værks indhold, som er afgørende for, om det medregnes til den. Værkets skaber, eller hvordan det bliver markedsført, kan også være af betydning. Genren har efterhånden bredt sig til mange andre medier, f.eks. film, radio, fjernsyn og tegneserier. Fremtiden. Science fiction foregår ofte, men ikke altid, i fremtiden, og omvendt er langt fra alle historier, der er tidsat i fremtiden, udtryk for science fiction. Hvis ikke samfundet har undergået betydningsfulde ændringer, og således er udtryk for en ekstrapolation, regnes det normalt ikke for science fiction. Selv når science fiction historier foregår i fremtiden, handler de sjældent om fremtiden. Science fiction er, når det ikke bare er underholdning, som regel et forsøg på at forstå nutiden, snarere end at komme med forudsigelser om fremtiden. Det er en udbredt misforståelse at vurdere science fiction ud fra, hvor mange af dens forudsigelser, der bliver opfyldt. Handling og personbaseret. I mange science fiction fortællinger er fokus flyttet fra selve ekstrapolering til over til en mere almengyldig historie med vægt på personer og handling, men hvor science fiction elementer, som for eksempel en futuristisk teknologi, bruges som ydre ramme for at fortælle en historie fra en anden genre. Således er Star Wars et traditionelt eventyr fortalt med rumskibe og lyssværd, i stedet for sejlskibe og metalsværd. Ved at flytte handlingen til en verden forskudt i tid eller rum, får forfatteren mulighed for at benytte virkemidler, der ville virke fremmed i en mere nutidig og nærværende ramme. Handlings- og personbaseret science fiction er ofte, men ikke altid, blød science fiction. Udefrakommende betragter. Et træk, der ofte benyttes, er at lade fortællingen foregå igennem en person, der er fremmed i den verden, hvor handlingen udspiller sig. På den måde kan det beskrevne samfund ses udefra. Det gør det mere naturligt at bruge plads på at beskrive fænomener, som må virke helt dagligdags for dem, der er opvokset i samfundet. Rejser i tiden, rummet eller et helt andre dimensioner er alle metoder, som kan bruges til at bringe den udefra kommende til den beskrevne verden. Som oftest lader man en person fra en verden, der ligner vores, komme til en fremmed verden og fungere som tolk for læseren. Det modsatte ses dog også. Man kan lade en fremmed komme til vores verden og beskrive vores dagligdag fra en ny vinkel. Den udefra kommende betragter er især nyttig i idébaseret science fiction, hvor selve samfundet er i fokus. Men den udefra kommende betragter kan også bruges i eskapistisk, handlingsorienteret science fiction, hvor helten ud over rollen som tolk også kan fungere som et identifikationsobjekt. Der er en række elementer, som optræder i mange science fiction historier, men sjældent i andre genrer, og som derfor er med til at danne en prototypisk definition af science fiction, herunder robotter, androider, mutanter, ESP, f.eks. telepati, telekinese og clairvoyance, computer, kunstig intelligens, virtual reality, nanoteknologi, tidsrejser, rumskibe, laservåben, parallelle dimensioner og rumvæsener.